night with Jeremy in the dark with all the lights and all the spectators. So it's, I think it's gonna be fun. Jeg regner med, at det bliver virkelig et hurtigt løb og meget teknisk. Nogle af svingene der, det ligner, eller sådan vejene, det ligner virkelig smalle gader. Og jeg tror, hvis man sætter sig helt frem, så kommer man nemmere igen end dem, der sidder længere tilbage. Jeg satser på at starte rigtig langt fremme. Fordi hvis ikke man starter rigtig langt fremme, så bliver det bare virkelig svært. Der har så højt nu i gaden.